Hej YouTube, og velkommen til en ny video. I dag vil jeg vise, hvordan man uploader en video på YouTube. Du starter med at gå ind på YouTube. Her er startsiden. Hvis du har logget ind med din kanal, så trykker du på upload-knappen. Så trykker du på vælg filer skal uploades. Her så kan du vælge, om den skal være helt privat, så kun for dem du vil have, der skal se den. Skjul, så ingen kan se den. Eller offentlig, så alle kan se den. Jeg vælger selvfølgelig offentlig. Så trykker du på den her. Her har jeg en hel masse videoer. Mislykkede videoer. Her. Så vælger jeg en af dem. Så uploader den. Og så når den er uploadet, så kan du skrive selvfølgelig her. Hej. For eksempel, og så lol her. Hvis du har lyst til det, ikke? Så kan du, så når du har gjort det, så kan du se Andy. Nu viser jeg lige mere kanal. Nu bruger jeg lige min egen kanal som et eksempel. Vis kanal. Her, så ligger den her. Ja. Okay. Men det er egentlig ret simpelt. Så ja, det var det. En lille ekstra video til YouTube. Vi ses.